Udstillingen indeholder 7 unge designere, mere eller mindre unge, som er vidt forskellige udtrykket, men som forenes i deres greb med at inddrage lokale teknikker og tekstiler, men rettet mod et andet publikum, end man tidligere har haft tradition for i Indien. Der er her i udstillingen lagt vægt på at fremvise de mest skulpturelle kreationer. Det er hovedsageligt det, man kalder showpieces i modverdenen, det vil sige, det er dem, man bruger til ligesom at markedsføre sig selv på catwalken med. Det vil sige, det her det er unika. For de fleste vedkommende findes der kun den ene kjole, der er her. Og det betyder, at i de her showpieces kan man sige, at det er udpræget skulptur og det konceptuelle, der er sådan, det er sådan distillatet af kunstnerens eller af designerens hvad skal man sige, ambitioner, man ser i de her kreationer. Jeg vil vise jer bare kort tre forskellige designer, som er vidt forskellige udtrykket, og som har en vidt forskellig tilgang til at lave mode, kan man sige. Hvis vi skulle starte i det helt traditionsbundne, så kan vi gå ned her for enden. Præsenterer i udstillingen det klareste link til traditionen. Han er nok den største stjerne i Indien, kan man sige. Han laver kostymer til Bollywood-film, og han har også en stor forretning med at sælge bridal wear, som er det, hvis man vil tjene penge i Indien som designer, så skal man lave brudetøj, fordi det er der, folk bruger penge. Men Sabyasachi har ud over det traditionelle tøj, så har han den her kollektion af design, som ganske vist har klare referencer til indisk kultur med at stofferne kommer fra Indien og at der er udsøgt håndværk, men hvor snittet er et væsentligt andet end man ser hernede i for eksempel. En af hans mere klassiske ting, som en klassisk sari, som vi har taget med for ligesom at vise springet fra det ene udtryk til det andet. Man kan sige, at den internationalt største stjerne i udstillingen er jeg kommer altså til at flytte på lidt igen. Er ham her? Det her, det er Manish Arora, og han er den, der fylder mest i udstillingen, og det synes vi var naturligt, fordi han sådan er den, der bedst, hvad skal man sige, indeholder udstillingens sigte, som netop er at vise de her indiske designer, som retter sig mod et globalt publikum. Den her kjole er fra 2009 og en del af en cirkuskollektion, han har lavet. Han har base i New Delhi, hvor han designer sine ting, men så bor han også halvdelen af tiden i Paris for ligesom at have et link til den verden, som han er blevet en del af. Han har vist på mode nu, jeg tror det er de sidste 5 år, fast i Paris. Manish Arora er kendt for det utroligt farverige, det humoristiske på kanten af kitsch, og for en helt uhyrlig mængde paljetter, som jeg vil se rundt omkring i udstillingen. Og med hensyn til Manish Arora, det er det helt perfekte sted at stå, for derinde i det rum, der kan I se den film, det portræt, der er lavet i samarbejde med DR Arken af Manish Arora, optaget med modeugen her i foråret i Paris. Så vil jeg gerne vise jer nogen. Altså Sabyasachi Mukherjee og Manish Arora er ligesom de mest etablerede navne i og uden for Indien. Nu vil jeg gerne vise jer nogen helt unge folk, for at vise, hvad det er, der foregår.
bare til at bytte. Altså, nu har vi ligesom været i den ende af skalaen, hvor det er sådan internationalt gennembrud og stor succes på den måde. Og så kan man sige, at de her repræsenterer den anden ende af skalaen. Dem, der er startet nyligt op og som arbejder sig frem. De her hedder, det er et designkooperativ, der hedder Cell Design, som har et mærke, der hedder 1111. Og Cell Design har en, man kunne kalde det, holistisk tilgang til at skabe mode. Det er ikke bare noget, man sådan tager på. Det er ligesom en måde at indrette sit liv på. Og i hvad skal man sige, fint i det lys har de også en konceptrestaurant i New Delhi, hvor de ligesom forsøger at bryde det konventionelle måltid og skabe en anderledes madsituation. Selvdesign er kendetegnet ved sådan enormt lækkert håndværksmæssigt raffinement, når man går tæt på ting. Det er sådan fuldstændig dekonstruerede små totter og sådan noget, som vi sætter sammen til at skabe de her sådan komplette looks til runway.